gæt YouTuberen ud fra emojis. Okay, den første er to drenge og en Minecraft blog. To drenge. De er ens. De kunne være tvillinger. Det er Trier Gaming. Okay, en dreng og en pige, men de er begge to sådan tegnet i sådan noget, er det sådan noget japansk anime? Hvem laver japansk anime? Samarita fra Robin Samse. Okay, vi har et skib og en nisse. Okay, skibet, det kunne være Titanic. Og nissen, der er jul nu. Hvem har lavet noget med Titanic og en nisse? Men Nicky Topgaard. Det er Nicky Topgaard, det kan kun være Nicky. Okay, en dino og Roblox logoet. Okay, dinoen, det kunne være Ark Survival World for eksempel. Så en YouTuber, der spiller Ark og Roblox. Vende, kan du